apocalypse. Hej løjser, velkommen tilbage til kanalen. Vi er til 1400. Jeg er klar med noget med Apex Legends for jer. Og ja, den her gang på PC selvfølgelig. Så vi prøver at se, om vi kan komme lidt op i levels her. Altså, jeg har valgt at køre med Bangalore, og der har vi en, der er Wraith. Det kan, ja, det kan I se det. I er jo ikke dumme. I er jo mine serier, så er jeg derfor ikke kloge. Og vi har en Mirage med os. Lad os bare håbe på, at det bliver... Jeg skruer lige lidt op, så jeg lige kan høre lidt mere game. Sådan der. Det går man har headset på, så kan man lige skrue op for lyden. Godt, så lad os se, hvordan det går. Det vil være nogle dage siden, jeg sidst har spillet noget Apex Legends, så derfor kan jeg kun håbe på, at det bliver bedre. Skal prøve at se. Okay, det er Nudelgeholzt. Nu er tysker. Ja, kan du godt. Let's go this way. Jeg synes ikke helt, at min scroll den virker som den skal. Godt, så lad os håbe på det bedste. Det er sgu ikke sådan lige godt, det der. Jeg tager sgu bare det hele. Jeg har ikke fået noget våben endnu. Good work. We're inside the next ring. Er der sket noget med kontors lige pludselig? Det var mærkeligt. Så har vi sådan givet en gas. Og den der, en lille armor. Og på trappen. Det var da mærkeligt. Hvorfor står den på det? Nå. Oh shit. Nej! Jeg var så tæt på, men jeg prøvede at kunne. Jeg var så forbandet tæt på, man. Nielsen, TSN, tag det sammen, mand. Selvfølgelig den fik mest damage. Men det er ikke noget, når man ikke får en kills, jo. Godt så. Vi prøver bare igen. Det skal ikke være det, det skal ikke være det. Vi kan godt. Vi kan godt. Vi skal tro på os selv.
Vi kan godt. Så prøver vi bare Lifeline den her gang. Vi håber på det bedste. Det er det eneste vi kan gøre, det er at håbe på det bedste og frygte det værste. Eller som man også siger, man kan håbe i den ene hånd, og så kan man skide den anden. Så får vi se, hvad der er det bedste, ikke? Det lyder ikke, at man skide sin hånd, er det ikke det? Det synes jeg i hvert fald. Men i det mindste, med Lifeline, der har det 5 kills. Altså det, jeg var også tæt på at få en kill på Lifeline der, men... Jeg ved ikke, om jeg ryster for meget på hånden. Det kan da godt være, jeg gjorde det. Det ved man aldrig. Godt så. Det er Spassky Spark, der får lov til. Spicy. Jeg ved ikke, det er nok Spicy Spark, den sådan kæde sådan. Yep. Foreslår jeg der. Så giver vi den gas. Vi skal bare nedad dog. Nedad, have noget forbandet loot. Yeah. Skal have noget våben, mand. Kom nu. Åh, kig lige her, der er flere. Det ser ud som om, vi er de eneste, der på vej derhen. Og der er en der. Så er der en der. Nå, det er bare med at redde min kammerat der. Okay. Så hent mig dog. Fjerner vi lige den, jeg gider ikke på hans stats. Du skal bare hente mig, fister. Shit. han var også tæt på. Det er sådan en type, man er tæt på, man er lige så langt fra, ikke? Altså, hvad kan man gøre? Du tager en lifeline. Selvfølgelig gjort det. Så tager jeg Pathfinder. Jeg så på noget bedre den her gang. Både bedre loot og bedre landingssted, og jeg ved ikke hvad. Jamen det hele skal bare løse nu. Nu gider vi ikke mere. Det der er din champion. Slasher mate. He two kills. Og med sin bloodhunter. Bloodhunter. Prøver at gemme os. Spørgsmål om jeg skulle lande her oppe i stedet og så bare gå ned. Der er gerne et våben, da. Og kører den ud af, så er vi klar. Utibu. Har jeg glemt det.
spændende henne? Er noget henne? Ja. Skal jeg tænde det ud? Okay. Se hvordan det virkede. Det er ikke lige, jeg er ikke så vant til at spille med lifeline her på PC. Hey, oh, der er jo hus der. Attention, the kill leader has been eliminated. Dengang jeg drog afsted, der ville min pige med. Se hvad der er heroppe. On the other side. Jamen, vi bare sådan stik mod sig fra hinanden nu, eller for the new kill leader, friend. Let's go see him. Back here. Level 2. 30 seconds remain. The ring is near. Må nok hellere tage noget mere hurtigt skydende. Jeg gider gerne Spitfire. Er der noget, der er rimelig dårligt lige nu, vi skal bruge der? Hvad synes jeg også, vi skal have i forvejen? Åh, jamen indtil videre ser det godt ud jo. Vi lever der nu. Der har vi noget til vores snipper. Og den der. Og den der i stedet for. Jeg ved, om han sagde, der var noget energy ammo et eller andet sted. Jeg synes ikke, der lige er noget. Ah, okay, det går vel også nok. Oh. Half the squads remain. That's not like Batman.
lige at kigge på ude i menuen, og nu er jeg færdig med den rundt her. Hvorfor den dæne lige blev lavet om på min... På det hele her, det kan jeg da ikke lide. Hvad gør drenge der? De løber videre. Mange kommer selvfølgelig op. Den har jeg jo foran, jo. Har jeg også foran. Jeg kan tage flere syringes, hold da. Noget kan swap ud her. Ja, vi kan godt lide. Noget af det der. Så hvis den løber den var rundt, så. Kan jeg vist ikke bære med det? Jeg kunne bare bruge en sniperstok også, måske. Den her, det er den der. Ja, jeg er på vej. On my way. Kunne jeg godt bruge det her? Yes, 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 medkit. Shield. Kan jeg tage med? Kan jeg tage med? Nej, okay. Det er Thank you.
helt ærligt. Helt ærligt. Ej, får vi så se, om jeg bliver genoplevet, så har jeg mistet alle mine ting. Det er bare super fedt. Hvad laver han? Er han ligeglad? Jamen, han delte net skyde mig. Og så mistede Fabrice. Jeg løber! Det skyder så højt, venstre. Nå, han gider vist ikke komme efter, så er det lige meget. Fuck det lort. Ingen Steel Reaper på teamet? Ja, det gør han ikke, han kommer ikke. Han når det ikke, sådan det. Godt så. Men i mindste så steg vi det level. Og jeg fik da 1 kill. Det er da altid noget. Jeg er ude for at åbne ting og sager. Det er fint nok skin, det er fint. Eye of the Storm, det er fint skin, det er fint skin. Weapon skin common, ja. Solar flare. Common materials. Hvordan? Hvad så? Godt nok langt der. Jeg har selvfølgelig nogle crafting materials, så jeg kan... Hvad som der står der? Unlocks cosmetic items. Men det gør vi senere, fordi lige nu der kæmper jeg for at komme op i level, og for at unlocke bare nogle af de andre legender, vi har her. Vi har stadig Caustic, Mirage og Octane, vi mangler for at låse op for. Men, jeg tror bare, jeg vil stoppe her for i dag, og så sige, jamen, jeg håber, I synes om videoen, selvom at det jo ikke var særlig prangende, som det egentlig ikke var. Jeg gør min bedste indtil videre. Jeg øver mig stadig på at spille det på PC. Fingrene skal lige sidde rigtigt. I forhold til controller, der kunne man bare gøre. Og så skal jeg lige se på det her controls her med, at min penge lige pludselig den er væk. At melee, den er i min scrollknap. Det går ikke. Det kan jeg ikke lide. Men alt det får jeg fikse indtil næste gang, jeg kommer og spiller noget Apex Legends. Så hvis I nød videoen, smid like. Og hvis I ikke nød videoen, må jeg også gerne lave en dislike. Men så gerne skrive, hvorfor I disliker den. Tryk på abonner-knappen. Tryk på notifikationsknappen. Det er klokken dernede. Ringetonerne, så får I besked om, når der kommer en ny video på kanalen. Hvad mangler vi mere? Jo, det er sådan en det. Så jeg håber, I nød det. Så vi ses i næste video. Vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.